Det sidste stykke tid, der har det været noget værre for at sige det lige ud. Det har været sne, det har været slud, det har været hagl og minusgrader. Men i dag, der er det simpelthen det flotteste vejr, vi har set i meget lang tid. Så jeg har taget Nick med, han er kommet til Jylland, og vi skal ud på en rigtig stor sø her i dag, hvor vi faktisk er ude nu. Det, der er fordelen i dag, det er, at vandtemperaturen er simpelthen kommet så langt op, så de her lækre geder, de er begyndt at trække ind på det lave vand. Og det gør også, at vi højst sandsynligt kan få nogle rigtig tunge fisk i dag. Ja, man kan sige, det vi oplevede i går på vores lille prefish der, det var jo også, at det var meget tydeligt, at de store fisk var trukket ind på begyndende standpladser. Ja. Og konditionsfaktoren på de fisk, vi fangede i går, var jo helt exceptionelt flot. Ja, for vi var lige ude i går bare lige lave en test, og lige lave en føler. Ja. Vi var ude et par timer, og der fik vi altså, jeg tror vi havde 5 fisk. Ja, de var tunge. Og de var alle sammen over 80 cm og rigtig tyk. Den største på omkring 9 kilo. Ja. Så det var godkendt. Så forventningerne i dag, de er altså bare sky high. Er du klar på det? Det kan du eddermame tro, ja. Lad os gøre det, mand. Den her plads, vi starter på, det er jo en af mine favoritpladser til den her årstid. Altså selve opbygningen af pladsen. Det er et kæmpe stort plateau rundt. Vi ligger faktisk direkte på plateauet, hvor der er meget, meget lavt. Hele vejen rundt om plateauet her, der er der skrænter. Hele vejen rundt, dybe skrænter. Og man kan sige, at det vi starter ud med, det er faktisk bare at fiske rundt om plateauet. Og så se, om vi kan komme ud over skrænterne, trække avnen hen over plateauet. Og så få en af de her store gydeklare madammer. Og det jeg starter ud med i dag, det er selvfølgelig curlytail. Og i går var det faktisk, jeg havde god succes med sådan nogle krasse farver, som den her Fire Tiger Burbot her fra Savage Gear. Den var rigtig, rigtig giftig i går. Man kan også fiske dem langsomt i det her kolde vand, så det er klart en fordel. Hvis ikke det virker, og der ligesom er noget, der reagerer på det, så er der i den her sø er der en god bestand af arbor. Så kan man selvfølgelig vælge at gå over på noget chat. Perchatten her fra Savage Gear også. Arborfarve. Og så ligesom finde ud af, hvad mønstret er, og lige så snart der kommer hug på noget avn, så kører man selvfølgelig på det. Nu Nick, han starter jo med sin curlytail, men ligesom i går, da vi lavede prefishing, der prøvede vi også begge to nogle forskellige ting, og jeg havde egentlig også en fin fisk i går på jerkbait, og ved det inde over noget lavt vand, så er det bare sjovt med jerkbait. Så jeg prøver sådan en velvoksen busted jerk her i sådan en gullig farve. Det er i hvert fald en farve, jeg har haft rigtig meget held med herude, og hvis fisken de er i hugget, så skal de altså nok tage den. Så det bliver i hvert fald det første sats i dag, og første kast fra min side i dag. Så håber vi bare, at fisken de vil lege med. Det kunne være voldsomt sjovt. Men altså fedt, jeg kommer bare til at fiske den sådan relativt hurtigt her til at starte med. Vi har sat elmotoren til at bare trille lige så stille rundt om det plateau her, og så håber vi jo på at finde fiskene. Og når vi først finder dem, så skal vi virkelig bare snævre os ind på, hvad det er, de gerne vil have. Men nu handler det lige om at få fundet dem og få fundet nogle aktive fisk. Så lykkes det sgu! Vi ser faktisk igen fisken på sidescanner, så står mig og Søren og snakker om, det er en fisk eller ej. Og hvad var det? 1 meter fra båden af, kommer den op for dybet og hugger, ja, og du er ved at lægge en kage i båden. Ja, du får et chok, ikke? Så en sød bitte han. Fin fisk. Stor er den ikke? Nej, det kan vi ikke bare lade. Men den er der. Men den tæller jo. Den tæller. Buk. Sådan var den kroget. Så det er sgu ikke en han. Er det ikke en lille hund? Nå, en lille brok. Og det er fint. Men altså, hvis man ser de her iler på fisken, der kravler rundt på dem, så er det typisk, fordi det er meget bundnære fisk. Men fin, flot givet og spottet og fuldstændig krystalklart vand, der hugger den. Det kan ikke være bedre. Lad os få den ud igen. Vandet det er koldt. Den er klar. Sådan, første fisk. Sådan der. Nu ved vi, der er fisk her, så lige nu der handler det egentlig bare om, at vi lige skal få en kroget og se, om de overhovedet vil mere, eller det bare lige var det. Jeg tror også, det er meget hugperioder, vi kommer til at få fisk på nu her. Men nu bliver vi lige her i området, i hvert fald lige et stykke tid endnu. Og så må vi se, om vi skal skifte avn, eller hvad vi lige skal gøre for, at der kommer til at ske noget. Oj. Nej! Den mærkede heller ikke. Jeg tror ikke, den mærker krogen. Det kan godt være, det er jo samme sted, som den anden den huggede. De kommer bare lige så stille, de gør. Helt dovent. Og det er lige så forsigtigt hug. Ja, det var helt forsigtigt.
spændstop, bare monoton. Det var fuldstændig monoton, jeg havde faktisk ikke engang spændstop eller noget. Det er også en ny avn, vi prøver at se, om der er noget. Ja. Så lige nu, der står vi jo bare og faktisk følger en kant her langs sivene. Og vi står hele tiden bare 10 kast, så skifter vi avn. 10 kast, skifter avn. 10 kast, skifter avn. Nu er det jo begyndende, store fisk, der kommer ind for at finde standpladser og gyde. Og så kommer de her små geder, hangederne. De kommer jo ind og vil bejle, kan man sige, til hundgeden. Så jeg har også en tanke om, at hvis man har en lille imitation af en hangede eller en gede generelt på den her årstid til de store hundfisk, så kan man faktisk godt fremprovokere et territoriehug. Så jeg prøver med sådan en lækker sag her. Komplet gede, leddel gede, ikke? Og så fiske den lige så fint og stille hen over det lave vand herinde. Og så bare køre på langs sivkanterne. Og hvis ikke det virker, jamen, så er der ny avn. Så roterer vi bare med det. Det. Lige ankommet til nyt spot. Totalt lækkert og varmt. Og taget 2 kast og haft 2 hug. Og ja, andet kast, det er så den vi har her. Mistet den først. Så små, som jeg sagde tidligere, territoriale fisk, så kan det godt svare sig at sætte en lille gedeimitation på. Og så fisk står jeg egentlig bare og dirker den for at lave den totalt lave den nogle specielle bevægelser i vandet. Det er helt grøn. Giden. Ja. Så det er også en... Det er sgu også en tyksang. Ligesom mig. Vi kan se, om vi kan få den op. Den sidder ikke perfekt. Den sidder ikke særlig godt. Det er der. Og igen, prøv at se på den her årstid, hvordan konditionen er på de her fisk. Nu er det jo ikke verdens længste og største fisk, men nøj, hvor er den i fin kondition. Virkelig en tyksak. Klar til masse roven her. Klar til at reproducere. Super fedt hug det her. Og den er klar. Se her. Virkelig bare proppet med avn. Tak for kampen. Det er fedt. Vi har lige lagt båden ind til kaj hernede, da vi så, der var en bænk heroppe. Og det er jo perfekt, fordi at vi er sultne, og vi skal have noget frokost. Men vi har bare mistet utrolig mange fisk nu her. Der har faktisk været fint med kontakter, og så døde det lige pludselig ud. Ja. Det må man sige, nu er vi midt på dagen nu her, og der plejer at være en død periode. Ja, det er, jeg synes, det er godt valgt, at man altid lige tager en pause. Ja. Lader op for noget at spise. Sådan typisk, hvad snakker vi om, ikke? Fra middagstid og måske et par timer frem, så er der altid lidt nedgang i fiskeriet. Jeg synes næsten, man kan stille uret efter, at ved 12-tiden, ja, og lige en halvanden time frem, der er næsten altid dødt. Altså mange gange, så er det sådan. Ja. Men det er jo også noget, man bare vælger at holde pause, så fanger man det ikke noget. Men, det kan selvfølgelig også være. Men altså, jeg vil sige, ja, det er en dag, hvor vi mister fisk. Helt sikkert. Det må man sige, ikke? Helt sikkert. Og masser af følgere, og vi har fået 2 fisk i båden. Ja. Men det er jo egentlig lidt det samme, som vi oplevede i går. Altså, der var vi ude hele dagen, og i starten af dagen, der var det rigtig sløvt, og da vi så kom hen til at have fået frokost og så videre, og derefter eftermiddagen, der var det faktisk, der begyndte at live op, og der var rigtig mange fisk. Og vi havde en gylden time i går, ikke? Det havde vi ikke. Eller halvanden, hvor det bare det gik helt amok, og fisken jo bare trumletykke. Ja. Så alt imens vi lige får noget frokost her, så vil jeg lige lade jer se nogle af de klip fra i går, hvor vi har fik nogle rigtig fine fisk. Sådan siger lige, der står en fisk her. Hvad hedder det? Ja, vi så den lige på sideview. Ja, 15 meter ude, ikke? På sideview. Skifter jeg over til noget firetiger curlytail, tager et kast og siger, nu tager jeg fisken. Slam. Og fisken, den er lige der. Og en fin størrelse. Og en god størrelse, faktisk. Rigtig fin størrelse, mand. Meget forsigtig hug, men fedt. God tyk. Men firetiger, det er også det eneste, vi ikke har fisket med i dag. Og det var noget helt nyt, ikke? Firetiger med curlytail. Bare for lige at prøve. Vi stod og snakkede lidt om, at vi skulle tage curlytail på. Vi har kun fisket med paddle hele dagen, ikke? Ja. Og et kast med det, så det kunne godt være, at vi skulle køre lidt mere med det. Det er også fin tyk, mand. En god mave på den der. Det er en rigtig vintertykker. Vintertyksak. Vinter. Forår. Ja, ligesom mig selv. Forårstyksak. Er du også en forårstyksak? Der har vi noget til fælles, mig og geden her. Der er godt med mave på begge. Den er fin, mand. Den er slut en fodbold, den her. Er det en karp? Jeg er lidt i tvivl om, det er en karp, jeg har. Prøv lige at tjekke. Maven på den der. Prøv lige at tjekke en klump. Ja, tak.
Det var derfor, den slog ud på ekkolåret jo. Var sådan en lille fodbold, der er stået dernede. Fedt. Og det var faktisk lige akkurat skiftet over på Fire Tiger. Så tager vi lige pike dance. Så der kan man snakke om en god kondition. Super, super flot givet den her. Virkelig god kondition. Prøv at se den over ryggen. Det er sådan, de skal se ud. Det er sådan, de skal være. Tak for kampen. Den er klar. Øj, den er god. Den skal ikke tage. Endnu en tyk. Endnu en tyk basse. Hold nu kæft. Den er god, den der. Den flytter sig bare ikke. Altså, det er ikke sådan verdens største fisk, vel, men den er godt nok... Men du satte også lige curlytail på, ikke? Jeg satte også curlytail på, ligesom du havde Skiftede også gjort. til curlytail, så tog du... Og kæft, den er bred over ryggen. Ja, den er så. Jeg bare sidder lige i saksen her. De er tunge, mand. Bum. Hvad så? Det er altså bare sådan, de skal se ud. Dejlig roventunge. Rigtig god kondition. Det kan godt se ud til, at vi faktisk har fundet fisken nu. Vi ligger i en lille vig, hvor helt inde ved sivene, der har vi ikke mere end 1 meter vand, og så ligger vi på 3 meter vand herude. Og det gør egentlig, at vi kan kaste ind over det her relativt lave vand, hvor fisken så tydeligvis er trukket ind. Men det, der simpelthen har gjort udkastet lige nu her, det har været at skifte over til curlytail. Simpelthen få nogle curlytail, som kan lave en masse lækre bevægelser nede i vandet. Nu den her Flatnose Dragon. Og så faktisk i krasfarver. Da vi fiskede med neutrale farver, der var fisk, men ikke lige så mange. Så skift over til krasfarver og sådan noget curlytail, og så bare ind over det lave vand. Det har bare gjort, altså tricket i dag. Så vi skal helt sikkert bare fiske videre. Altså, det sker nu her, så ingen tid spilde. Det er altså dagens største, det her. Hvad sker der? Prøv lige at se den. Hvad foregår der? Jamen, jeg ved det ikke. Hvad fanden... Hvad foregår der med dig? Jamen, du stod lige og sagde, at du ville sætte dagens storfangeravn på, og det må man sige. Nej, min bremse virker ikke. Den er vild, den der. Den er god, mand. Den er rigtig fin. Jeg har lige sagt, at jeg satte dagens S på. En lille platypus. Og så kommer den der. Ja. Nøj, den er fin, mand. Kæft, hvor sygt. Ej, hvor er den tyk, og så på sådan en lille platypus, ikke? Og den har bare slugt det. Ej, men det er lige her i det område her, vi havde en del følgere tydeligt. Flot fisk, mand. Gejl, den er tung. Den er bare fin. Den er faktisk ikke så lang, vel, men den er bare kompakt. Super kompakt. Prøv at se maven på den. Der er simpelthen vejer. Sygt, mand. Som I kunne se på de klip, så var det, altså det stak jo helt af i går. Det var for vildt. Og det er lidt det samme, jeg håber kommer til at ske i dag. Fordi lige nu, der er klokken omkring 2, og vi har fået noget mad. Så energidepotet, det er helt fyldt op. Vi er bare klar til at hamre noget vand. Så nu prøver vi at komme ud på nogle pladser herude, hvor jeg tror stadigvæk, vi holder os på nogenlunde lavt vand. Og hvis det bliver ligesom i går, jamen så går det bare amok nu her. Så begynder de gederne virkelig at live op. Som vi snakker om før, så er der tit den der stille periode, og så eftermiddag, der liver det bare op. Fingers crossed, at fisken de vil lege med. Det kunne være så mega nice. Men lad os komme ud og kigge på det. Ja, som der lige blev sagt før i videoen, så er der blevet skåret op, men vi kører videre med de samme avn. Det ændrer ikke strategien i, at jeg stadigvæk tror på det her en lille gedeinvitation. Den her nye gede fra Savage Gear, den er egentlig meget sjov, fordi den kan fiskes på forskellige måder. Man kan stå egentlig bare monotont spænde den ind, bare trække den stille og roligt, så den egentlig bare har svømmemønster. Den er leddelt, så den svømmer bare i sådan en S-kurve her. Ganske almindelig. Det, der har virket i dag, altså gederne har virket som om, de skal provokeres til hug. Eller, ja, altså man skal virkelig trigger dem. Og det jeg har stået og gjort i dag, det er egentlig bare nærmest at jerk den lidt. Altså spænde den ind, lige stå og slå lidt til stangen. Faktisk bare illustreret sådan her. Kaste ud. Jeg synes helt klart, det er det, der har virket i dag. Man kaster ud, og så står man egentlig bare lige og donk, kører den et par gange. Og så lige
dong. Kører ind et par gange. Og varierer i indspændingshastigheden også. Det har virket. Nu har vi ikke væltet os i fisk, men de fisk, der ligesom har slået til, de har reageret på det her. Om det så er, fordi det er de her begyndende standfisk, vi leder efter, som bliver provokeret af gangen i vandet. Det er jo svært at sige, men ja, der er forskellige muligheder at arbejde med sin avn. Nu er det her en hardbait, som jeg sagde, med leddelt, og den kan man jerkbaitle, og man kan bare stille og roligt monoton køre den ind. Når man laver spinstop typisk med en hardbait, så vender den sig faktisk om, når man stopper op, som jeg gjorde lige her. Stopper op sådan her og trækker ind igen. Så laver avnen egentlig den vender bare rundt og står med siden til, så hvis der er stor fisk eller fisk efter den, jamen så vender avnen siden til, og så kommer geden og snapper den. Så prøv at variere det lidt. Det er et godt tip herfra. Prøv at variere sin måde at spænde ind på og prøve lidt forskellige ting med den avn, man er på. Så kan man typisk finde ud af finde et mønster i det. Det var det. Fiskeriet. Sådan der. Vejret. Sådan der. Det er koldt. Ingen kommentar. Altså, det er nærmest pinligt. I går der troede vi, det ville stikke helt af i dag. Altså, vi bare vil få bonanza-fiskeri i dag. Men det er lidt pinligt at stå her og sige, at vi faktisk kun har fået 2 fisk i dag. Men vi skal heller ikke klage. Sådan er fiskeri. Vi kunne lige så godt have 0 bongen, så 2 fisk, det er rigeligt. Jeg tror, vi skal være tilfreds med 2 fisk på sådan en dag som i dag. Vi kan også sige, at i nat, der har vi faktisk haft minusgrader helt ned til minus, var det 9-10 grader? 9 grader, ja 10 grader var der. Ja. Det var en ekstrem koldfront, som egentlig kom hen over landet, ikke? Og der var frost på ruder og biler og alt muligt, der vi stod og skrave is fri. Det var... Så jeg tror, jeg er helt klar på, den koldfront, den har ikke gavnet. Nej, så havde det været varmere, så havde vi nok oplevet det samme fiskeri, som vi havde i går. Men uanset hvad, så er jeg i hvert fald super glad for, at du kiggede med. Og hvis du kunne tænke dig at støtte projektet og støtte os til at lave endnu flere fiskevideoer, så hop ind på vores webshop lige her. Køb noget lækkert grej, støt os, og så håber jeg, at det ser jer ude ved vandet. Ses!